det er mega fedt. Ja, det er helt fedt. Vi kommer ud til alle mulige forskellige steder, men der er meget ude og sådan noget. Vigtigt. Det er nice. Det er nice. Så jeg var udsagt jagt, og så ville jeg være med svømme, og så har vi i hvert fald på et eller andet friluftstur til Sverige på et tidspunkt. Det synes jeg er nice. Vi skal på kanotur til Sverige, og så skal vi på overnatningstur til lokalområdet. Det er meget sjovt. Vi skal i hvert fald ud og sejle en hel masse kajak og sådan noget. Det er forskellige gang til gang, men indtil videre har vi været på en friluftslivsweekend, hvor vi lavede pandekager og udsejlet kano, og ellers har vi sejlet kajak. Det er det, vi har lavet mest. Og du har også svømmet.